Jeg var bruneste pige på stranden op gennem 80'erne og 90'erne, og det betød, at jeg meget ofte også blev sådan forbrændt herop i toppen af panden og på det øverste af brystet og på næsen selvfølgelig. Det gjorde, at jeg udviklede pigmentpletter, især i de områder, men også på kinderne. Jeg har fået rimelig meget styr på de der pigmentpletter, og de er lysnet ret meget med årene, hvilket jo kan synes unaturligt. Men jeg har gjort meget gennem kosten og gennem hudpleje. Jeg har skrevet en hel del artikler om, hvordan man kan styrke huden gennem kosten, og hvordan man kan styrke huden til bedre at kunne stå imod solens UV-stråler. Så er jeg begyndt at bruge solen terapeutisk, så jeg får de gavnlige stråler fra solen, som både styrker huden, gør den tykkere, og som sørger for, at den bliver mere modstandsdygtig over for UV-strålerne. Med hensyn til hudpleje, så er det især C-vitamincreme, som jeg synes fungerer. For C-vitamin gør 3 gode ting. For det første reducerer den pigmentpletter og gør huden mere ensartet. For det andet så stimulerer det kollagenproduktion, hvilket betyder færre linjer og en mere elastisk hud. For det tredje så giver det huden den der eftertragtede friske glød, som man har, når man føler sig rigtig godt tilpas. For eksempel som lige efter en ferie. C-vitamin i cremer er en kraftig antioxidant, der beskytter mod skader fra solen og fra forurening. For C-vitamin virker som et skjold for huden, der samtidig booster. Cool Glow er en meget let creme, der let trænger ind i huden, så man har ikke sådan en fedtet følelse, men en meget dejlig følelse af at være fugtet uden at være fedtet. Og så kan man bare mærke, at den forkæler huden. Man kan bruge den alene eller sammen med en anden creme. Jeg bruger den selv dagligt under min dagcreme Renewing Lifting Face Cream.